Endnu et seertip. Martin Kjærulf Nielsen er faldet over den lille perle. Og det er livestream af Big Brother, hvor man bare sidder 24 timer og ser det uredigeret. Vi skal se et klip med Daniel, der tuller rundt i huset alene. Ja, det er stærkt sager. Han må være allergisk over for kedelig tv. Vi skal lige se det igen, skal vi ikke? Man siger, at nys er en tiendedel orgasme. Når han kommer, må det være helt sindssygt. Altså, godt, han ikke er knaldet i huset. Så har der bare været et stort Daniel-formet hul i loftet. Han er nødt til at advare pigen først. Når jeg kommer, skal vi begge to passe på rekylet. Knaldperlen må have set ham knalde, da han fandt på udtrykket og flække nogen. Ej, jeg håber, han har høfeber. Så kommer jeg til at stalke ham hele sommeren med min iPhone. Men en ting er at sidde og se den der teams Big Brother, de vælger ud hver dag. Det er simpelthen kedeligt nok. Men at sidde og se det real time. 24/7. Fuck, mand. Det er vildt. Så tusind tak, fordi du tog en for holdet, Martin. Som tak for, at du tog billetter til mit one-man-show på Bremen den 19. april.